I dag er det Kiaras fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun synger sig en gave for, som hun har ønsket sig, med dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjemme fra legepladsen går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest, og den som kommer med som gæst får dejlig chokolade og kager til. Hurra! Tillykke! Sådan. Værsgo. Så skal du åbne alle dem her. Værsgo. Nej. Ej. Skal vi åbne den der? Skal mor hjælpe dig? Skal vi åbne den her? Jeg elsker jer højt. Kiara, hurra, Helene Kiara. En lille frø, hvor er den sød, hva'? Kære søde, smukke, dejlige Kiara, jeg ønsker dig et stort tillykke med din 1-års fødselsdag. Vi ville ønske, at vi kunne fejre den sammen med dig og lave en stor lagkage til dig, men det må blive, når du kommer hjem til Danmark igen. Vi savner dig hver eneste dag og glæder os til at kunne lege, kysse og kramme dig igen. Vi ønsker dig en rigtig god dag med mange gaver, bamser og kager. Husk, vi elsker dig. Mange, mange kys fra onkel David, faster Maria, fætter Tobias og kusine Mathilde. Giv en klem fra os til mor og far. Kan du åbne den her så? Kan vi åbne den? Se om der er noget inde i. Kan du se? Kan du lide? Kan du lide den her? Vil du næste med den anden? Nej! Hvordan åbner man den? Nej, hvor er den fin. Nej. Hvor er den fin. Sidder den fast på din hånd? Så skal vi også åbne den her. Kan du hjælpe med at åbne den? Kan du åbne? Kom. Nu må du endelig hive noget stykker. Hvor er det flot. En fin kjole. Nej. Ja, så fin du er. Kan du tage den på? Kan du tage den på? Kan du tage den på? Ej, lad os sætte det over.